Der har været det amerikanske Grand Prix, og det var dalme et godt et af slagsen. Fordi allerede fra start, der er Hamilton og være fjappen op i en hissig kamp mellem Mercedes og Red Bull. Hamilton han starter nemlig toer, men får en drømmestart, hvor han bare hurtigt putter the pedal to the metal, eller the metal to the pedal, eller whatever rækkefølge man vælger at se det. Og så kommer han faktisk op foran Verstappen, eller det vil sige, at han skubber ham lidt ud af banen, så han kan komme foran. Og efter at Verstappen han så kører helt af banen, så kommer han lidt ind igen, samtidig med hans holdkammerat Perez kommer fra den anden side. Så det er to Red Bull-biler, der prøver at presse Mercedes Silver Arrow-bilen, men Hamilton ender altså med at lægge etter, imens Perez lægger to, og hver fjappen lægger nummer tre. I lap 21, der vælger Alonso at lave en overhældning, lidt ligesom jeg gør, at han jorder simpelthen ud af banen, for derefter at køre ind igen og lave et overtake. Og det beviser jo bare, at det er lovligt, når jeg gør det, fordi hvis Alonso han kan gøre det, så kan jeg være. Jeg tror faktisk, han kommer til at levere den plads tilbage, men whatever, det er stadigvæk pisse sejt, når han gør det. Men der udspiller sig også en ganske romantisk scene på banen. Det var da Ricardo og Sainz, de lige valgte at lige kysse en lille smule dæk. Og så har det jo ikke været et ordentligt Grand Prix uden noget robotplæneklipper gameplay, og det stod Räikkönen for. You spin my head right round. Han snor lige en tur og var ude at klippe græs. Men det vildeste, det var seriøst den sidste omgang. Verstappen ligger nu nummer 1. Hamilton, han ligger nummer 2, og han har 1 sekunder ind på Verstappen. Hamilton, han henter altså Verstappen mere. Det er kun et spørgsmål om tid, indtil at Hamilton, han kommer op inden for DRS range, hvor han altså inden for et sekund af Verstappen, og så kan han hente ham. Og det gør han. Hamilton, han kommer inden for et sekund af Verstappen. Han kan begynde at bruge DRS, og nu er Verstappen virkelig presset af Hamilton. Og foran Verstappen, der ligger Mick Schumacher og blokerer. Han er altså ved at overhale ham med en runde. Det er den her Haas-bil, som holder i vejen. Og derfor så skal Verstappen altså forbi. Men det bliver lidt noget kringleri med, hvordan Mick Schumacher han vælger at lukke ham forbi. Og det bliver lidt sent ifølge Verstappens egen mening. Men han kommer endelig forbi Schumacher. Men problemet er, det problematiske er, at det gør Hamilton samtidig på samme strækning. Fordi Hamilton ligger så tæt, der når han også forbi Schumacher. Så nu ligger Hamilton lige bag med Verstappen. Men til Verstappens store held, så fordi at han lappede lige bag Schumacher, så er han DRS. Fordi som sagt, så skal man være inden for et sekund af køren foran en for at få DRS. Men da han lappede Schumacher her, der var han jo bag ved ham. Og derfor så har han DRS på den næste strækning. Og derfor har både Hamilton og Verstappen DRS, så Hamilton kan ikke helt hente ham. Men til allersidst i runden, da det kun Hamilton, der er DRS, Verstappen har ikke. Men Verstappen, han holder altså ud og får en snæver sejr og sikkert Grand Prix, hvor Verstappen stadigvæk fører overordnet sikkert. Kan vi få et like for det der sindssyge Grand Prix? Og faktisk, hvad der er lidt pudsigt, vi spiller præcis det samme Grand Prix nu. Vi spiller altså USNA's Grand Prix her, hvor det første sving er helt horribelt. Det skal man godt nok passe ekstremt meget på. Vi spiller det amerikanske Grand Prix i dag, så det passer helt perfekt. Det passer som fod i hose, det passer som penis i. Jeg kan slet ikke bløde den her sektor. Hold da kæft noget. Jeg synes godt nok også, den så vild ud på optagelserne der, for det virkelige liv, når de kører den sektor der, hvor det bare er slalom. Det er der modbydeligt. Okay, så Camel-Toton, han fører her. Det er ikke sådan, det burde gå ned. Det burde være Verstappen, der starter først, og så Hamilton 2. Var det ikke sådan, de gjorde i virkeligheden? Anyways, jeg håber i hvert fald, I vil like og måske også op til kanalen, hvis I nyder det her. I hvert fald, jeg gør mit bedste, mit ypperste for at levere det der content til jer. Den her runde, men jeg skulle aldrig have taget one shot. Jeg skulle i hvert fald have taget 5 runder eller sådan noget, fordi at jeg kan slet ikke. USA, den ligger bare så sent, den bane her. Den har jeg altså ikke rigtig spillet. Jeg tror seriøst ikke, jeg har spillet den her bane. Jo, jeg vil spille den en gang online. Og så har jeg spillet den sidste år, tror jeg. Og det er altså ikke optimalt. Whatsoever. Okay, han kører røvhurtigt brot, så her. Jeg synes, jeg gør mit bedste her, men det er faktisk en skidt runde for mig. Mange ting, jeg kan gøre bedre. Okay, Hamilton ligger i der nu. Kan man bare give gas her til sidst, eller hvad? Ej, ikke helt, eller hvad? Jo, næsten. Okay, jeg skal lige lære banen at kende. Hvornår jeg kan give gas, hvornår jeg ikke kan. Kommer der et helvedes sving her? Eller hvad? Ja, det er i hvert fald rimelig skarp. DRS-zonen, der ligger her. Okay. Jamen, jeg må prøve det bedste, jeg lige kan. Jeg skal bare huske her i starten, der er den der skrækkelige slalom-sektion. Den skal jeg virkelig passe på. Skrækkelig slalom-sektion. Men hvad er det der? Kan det give mig en eller anden rimelig placering? Eller er jeg bare helt tabt bag en vogn her? Nummer 3. Fint. Hamilton, Bottas, begge Mercedes-biler ligger foran, og det er så skidt, fordi at de fører bare allerede altså for meget. Det er for meget af det gode. Det er noget rigtig skidt, der. Øv os. Og det er så runde 16 ud af 20, som I kan se. Der er kun de her 5 runder tilbage.
Ja, der skal altså virkelig til at ske noget, hvis vi skal vinde. Well done. Altså, hvis vi skal vinde. Det spidser godt nok til nu, det gør det. Jeg tror, Bottas, han fører med sådan 40-50 point eller sådan noget over mig. Og i Constructors, altså det samlede Constructors Championship, der fører Mercedes over også Red Bull med... Jamen også en del. Lad os lige se, jeg starter på soft og så medium. Altså ja, det er lige før, jeg har lyst til at... Det er lige før, jeg har lyst til at starte på... altså på mediums, fordi at jeg skal først lige køre mig varm, ikke? Altså jeg skal først køre mig varm. Og det vil jeg egentlig hellere gøre på... Er det ikke mediums, de gule hedder? Fordi de soft, det er jo dem, man kører hurtigst på, ikke? Og det ville være bedst, hvis jeg fik dem på til sidst, hvor jeg kendte banen bedre. Det bliver altså nødt til at sige. Kan jeg lave det om? Det er umiddelbart ikke noget, jeg kan finde ud af i hvert fald, så lad os lige prøve at se. Start race. Der er også nogle regler om, at man skal bruge et vist sæt hjul og det ene og det andet. Men lad os prøve at se her. Vi starter bag begge Mercedes Silver Arrow-biler her. Lad os håbe, at vi får en god start. Vi får en rigtig god start, synes jeg faktisk. Vi ligger lige i smørhullet. Vi bliver sandwichet af begge Mercedes-biler. Og så kommer Ferrari op bag ved os. Vi skal bremse. Oh my sweet baby Jesus. Her kommer slalomstykket, som jeg absolut ikke er god til. Okay, ja. Jeg bliver nødt til at lige slippe speederen, for jeg er ikke helt tryg ved det her. Ej, og jeg rammer det så forkert. Og Leclerc udnytter det med det samme, at jeg er uerfaren på den bane her. Leclerc med det samme, han er der. Og jeg kan jo ikke rigtig give ham andet end respekt for, at han bare er der med det samme og æder den der tredje plads. What? Jeg skal bare lige lære den her bane lidt bedre kende. Okay. Masser af fart her. Så kommer det hårde sving. Bremser lidt før Leclerc, bare fordi jeg skal være sikker på, at jeg ikke banker op i ham. Slår overtaken til. Prøv at se, om jeg kan komme godt ud af svinget. Det gør jeg ikke, og vi har Verstappen bag ved os her. Som måske endda kan udfordre for vores plads. Verstappen har kæmpet sig en plads eller to op, tror jeg. Og jeg er så faldet en enkelt, så nu ligger vi altså helt tæt igen, Maja Verstappen. Okay, lad os se her. Jeg bremser lige igen tidligt nok, bare for jeg ikke hammer op i Leclerc. Det vil jeg være rigtig træt af med noget front wing damage. Det skal vi helst ikke ud i allerede. Vi skal faktisk slet ikke ud i det på noget tidspunkt. Vi kører godt med her. Den her del af banen har jeg det lidt mere trygt ved. Ikke sådan vanvittigt, men mere trygt ved. Gasser faktisk lidt hårdt ud af det sving der. Vi ligger helt i bagenden af Leclerc her. Kommer rigtig fint ud af det sving der. Vi har rigtig meget fart på her. Jeg bliver nødt til at slippe speederen. Jeg er ikke helt tryg ved den her sektor. Så kommer... Der er noget ret skarpt igen. Vi kommer rigtig bredt her. Det var absolut ikke meningen. Verstappen ligger stadigvæk med god afstand. Så skal der bremses hårdt. Så har faktisk et rigtig godt sving der. Så kommer DRS-zonen, men der er ikke DRS på endnu. Bottas sætter hurtigst omgangstid. Jeg ligger med overtake bag Ferrari'en her. Jeg overvejer simpelthen bare at skyde på ham. Jeg vil selvfølgelig opgive DRS, hvis det kommer på nu. Hvis ikke jeg ligger bag ham, fordi der er for langt op til Mercedes-bilerne. Vi kommer til at ligge side om side i slalom-sektionen. Det er farligt. Okay, good work. Great pass. Jeg kan slet ikke finde ud af det her. Han ender så med at give sig. Jeg kommer meget bredt. Nu kommer vi til at miste den her position igen, tror jeg. Fordi jeg kan slet ikke lige... men den sektor der, den hader jeg virkelig. Jeg blev kørt op bag her, kan jeg mærke. Det er nok en Leclerc, som meget gerne vil forbi. Fair. Jeg får en advarsel for at kollidere med Leclerc. Og det var også 100% mig. Og Leclerc simpelthen kørt af banen, tror jeg. I sin anstrengelse for at overhale mig, der udsætter jeg ham for lidt farlig kørsel, og jeg kører ham simpelthen af banen. Det er noget rigtig skidt. Sorry Leclerc, sorry Ferrari. Den tager jeg 100.000% på mine skuldre. Det er mig, den er gal med der, imens jeg er 3 sekunder bagud til Bottas. Hold da ferie, det er meget. 3 sekunder. Det var en intens omgang, vil jeg sige. Okay. Let's go. Jeg prøver at køre så godt, vi overhovedet kan her. Det er nok faktisk rigtig skarpt her. Det kan jeg ikke. Jeg kan ikke holde den her bil på banen. Jeg kører mig alt for bredt. Har alt for meget fart på. Jeg skal lige lære den at kende. Men havde jeg ikke fat i noget, at det kunne måske være en god idé at så køre på de dæk, der kan holde mig lidt længere til at starte på, og så køre på de hurtigste dæk til sidst. Fordi at det er først da, jeg har fattet banen lidt bedre. Okay, vi har... Nu er DRS altså enabled, men jeg har ikke DRS. Jeg er ikke tæt nok på Hamilton til det. Og det er igen Bottas, som fører championshipet. Han ligger altså nummer 1. Han er bare en træls krabat. Jeg kan ikke helt finde ud af... Jeg skal ikke slippe speederen her, eller hvad? Der står bare grøn hele vejen. Jeg forstår... Da kæft, jeg ramte inden noget eller andet, jeg ikke skulle ramme der. Min bil fløj op. Er det en frontvinge?
Eller er det bare dækkene, jeg lige slider for sindssygt her? Lige før jeg glæder mig til at få de andre dæk på, der ikke kører helt lige så hurtigt. Men så er jeg ikke helt lige så stresset over, at den er for sindssygt, den bane her. Skarpsving her. Gør faktisk rigtig fint igennem svinget. Vi er ikke inden for DRS-afstand. Til gengæld så har Hamilton altså DRS på Bottas, så det kan være, at han kan presse Bottas lidt. Jeg ved ikke, hvor meget hurtigt. Altså, jeg kan se det tydeligt her. Jeg taber tid på det her lange DRS-stykke her. Jeg kan slet ikke følge med Mercedes-bilerne. Og det er altså fordi, at et Bottas kører hurtigt, men to Hamilton har DRS på ham. Så jeg kan se, Hamilton han kommer længere og længere fra mig. Han kommer selvfølgelig tættere til dig på Bottas, men han kommer længere og længere fra mig, Hamilton. Okay, faktisk en okay sektor i forhold til, hvad jeg gjorde sidst her. Ja, kommer lidt bredt, men fint nok. Ikke noget voldsomt. Og her, der kunne jeg godt bare sådan nogenlunde holde speederen inden, ikke? Ej, hvor er det grimt. Jeg kører godt nok ikke kønt her. Jeg gør så godt, jeg kan. Jeg kommer alt for... Ej, nej, Johnny. Okay, og så kommer vi op til startlinjen. Hvilket jeg faktisk synes, jeg tager. Okay, kommer lidt bredt. Vi har ikke DRS på Hamilton. Jeg sætter hurtigste omgangstid til gengæld. Er 200 millisekunder fra for DRS på Hamilton. Det er faktisk halvspændende, det her. Lad os gøre det interessant. Jeg presser den her Red Bull Racer til alt, den overhovedet kan. Jeg er 1,2 sekunder op til Hamilton. Jeg skal bruge 200 millisekunder, fordi jeg skal være inden for et sekund, hvis jeg vil have noget DRS. Ellers så dur den altså ikke. Ej, det er sindssygt. Det stykker, men jeg tager det faktisk mit mest fornuftige slalomstykke her til dato. Jeg synes faktisk, jeg tager det rigtig fornuftigt den her gang. I forhold til, hvor svært det er. Man skal næsten bare smadre stikket. Altså venstre, højre. Det er nærmest bare smadre stikket. Vi er næsten inden for et sekund af Hamilton. Hvis vi får et godt sving her, så kan vi altså komme ind på DRS range. Jeg tager faktisk et rigtig skidt sving her. Og vi kommer ikke til at ramme nogen som helst DRS trap inden for et sekund af Hamilton. Og det kommer desværre til at ramme mig. Han er 1,1 sekund foran mig. Det er så ærgerligt. Og nu er han 1,3 sekunder foran mig, 1,4 sekunder foran mig. Fordi han har DRS på Bottas, og han udfordrer faktisk Bottas. Jeg har ingen DRS, og derfor så kommer jeg altså bagud på det stykke der. Til gengæld har jeg 3,5 sekunder ned til at være fjerben, min holdkammerat. Og det er lidt lækkert, at vi kommer bredt her. Alt for bredt, jeg ved slet ikke, hvad det er, jeg laver. Jeg tror faktisk også, det ender med det der. Ej, jeg redder svinget sådan rimeligt. 1,2 sekunder stadigvæk. Ej, nej. Hvad er det, jeg laver? Okay, jeg skal lige linde gassen der, så kan det faktisk blive et okay sving. Der bremser jeg for hårdt, alt for hårdt der. Der kan jeg godt give den noget mere gas. Lige lære banden at kende. Fint nok udgang til langsiden. Ja, men vi har et sekund nu. Et sekund, og... Amen, det er sådan lige over et sekund. Nu er det så 1,1 sekund. Vi er så tæt på DRS. Lige snart vi får DRS'en på ham, så skal han ikke glæde sig. Efter det var godt sving, det der. Det var rigtig fræk sving, det der. Okay, nu kommer slalom-sektionen. Lige sige, jeg rammer den sådan rimeligt den her gang. Kommer lidt bredt der, ja. Og så ødelægger det bare næste sving for sindssygt. Men egentlig sådan rimeligt... Altså i forhold til det, min svageste sektor, så kommer jeg egentlig sådan rimeligt ud af den, synes jeg. Hamilton, han ligger godt nok og presser Bottas. Men vi er 700 millisekunder fra Hamilton nu. Det her, det må... Vi rammer DRS-trappen der. Og det var altså inden for et sekund, vi ramte den. Det er jeg sikker på. Kom så, DRS. Here we go. DRS-zone. Jeg er sikker på, at vi ramte trappen inden for et sekund. Der! Vi har DRS'en den her gang, Hamilton. Lad os se. Han gainede 1 millisekund. Okay, 20 millisekunder. Okay, han kører faktisk lidt hurtigere end os, selv med DRS. Den er altså ikke til at joke med, den der Mercedes-bil der. Selv med DRS, der kører han. Ah, han har så noget slipstrøm. Det må også give lidt, ikke? Og han ligger jo sådan lige i røven af Bottas. Kæft, vi kører hurtigt nu. Kommer lidt bredt her, desværre, men vi ligger altså rigtig tæt på de her Mercedes-biler. Okay. Og Hamilton og Bottas ligger faktisk også utroligt tæt. Jeg tror, jeg bliver nødt til at linde gassen her. Er det ikke det, jeg fandt ud af? Linder den bare lige en gang, to gange. Perfekt. Jeg kan huske det. Og det her måtte jeg godt give lidt mere gas, end jeg gjorde sidste gang. Perfekt. Jeg lærer den her bane bedre og bedre at kende. I se det. Jeg skal edder med mig lov, for jeg har noget DRS her, Hamilton. Og jeg har også 16% overtake. Det her, det kan blive et angreb på the camel toe of the toes. Skyder ud alt for tidligt, desværre. Den messer jeg op godt nok. Jeg troede... en fejlberegning. Altså, det går lynhurtigt. Og det var en kæmpe fejlberegning for mig. Jeg skyder ud før, end hvad jeg burde. Kæmpe fejlberegning for mig. Og den må jeg jo sluge. Nej. Det var en stor fejlberegning for mig. Og den må jeg jo sluge. Det var min fejl. Øv bøv. Der havde jeg muligheden.
Og en fejl, den kostede mig næsten et sekund her. Altså det er lige før vi ikke engang rammer den her DRS-trap inden for et sekund igen. Kæmpe fejl. Men vi ligger rigtig godt her. Kommer godt igennem svinget lidt over curben der. Men vi har 100% DRS på Hamilton. Men jeg tror stadigvæk Mercedes-bilen kører fra os her. Eller hvad? Det gør den også. Vi henter ham ikke her. Men han kører heller ikke sådan voldsomt fra os. Det er få millisekunder til dig som. Han ligger godt nok og presser Bottas, og jeg ligger og presser ham. Altså, alt kan ske her. Der kommer til at ske et eller andet. Hvad der kommer til at ske, det ved jeg ikke. Men altså, de to Mercedes-biler, de ligger altså også røvtæt lige nu. Det er det faktisk. Det kunne godt blive et okay sving. Kommer lidt bredt. Okay. Og her igen, jeg skal huske, at jeg lige skal linde en enkelt gang. To gange. Ja, to gange, og så er det perfekt. Okay. Og her, det skal ikke bremse så meget, som jeg gjorde sidste gang. Okay, måske lidt mere, end jeg gjorde sidste gang, men ja. Ja, det er zonen. Men jeg kommer rigtig skidt ind i de sidste her. De sidste sving her kommer jeg rigtig skidt ind i, så der kommer ikke noget angreb den her gang, desværre. Fordi jeg kommer så skidt ind i de sving her, i forhold til hvad jeg gjorde sidste gang. Og nu kommer vi ind i slalomzonen, ligesom jeg lige har spist lidt ind på ham igen her, så kommer vi ind i slalomzonen. Og den ved jeg jo godt, hvad der kommer til at ske ved. Der kommer jeg bare til at sejle rundt. Jeg klarer den faktisk okay. Jeg cornercutter også lidt, vil jeg lige være ærlig at sige med det samme. Men vi gør det faktisk. Altså, det var rigtig godt det der, men jeg cornercuttede, så det var lidt fæsent. Jeg gjorde det ikke på sådan helt fair and square vis. Men vi kommer 100% inden for et sekund igen på Hamilton. De siger vejgrebet, det kommer til at skride lidt for mig nu. Og han kommer langt bedre igennem det sving der. Så desværre. Jeg har stadigvæk sat hurtigste omgangstid, hvilket er meget fedt. Men det her stykke her, der kører Mercedes-bilerne altså fremad. Men jeg er ved godt mod. Jeg er 100% ved godt mod. Jeg stoler på, at jeg godt kan følge med. Og jeg skal virkelig bare til at fokusere. Fordi så kan jeg altså godt skyde efter en sejr her. Jeg skal bare til at fokusere nu. Vi har kørt halvdelen af løbet cirka. Og jeg skal virkelig bare til at koncentrere mig. Det kan faktisk godt blive lidt frækt, det der. Kommer lidt bredt, men det er frækt nok. Lige linde en gang, to gange, og så er den der. Kommer bredt. Okay. Det var jeg ikke lige forberedt på. Fair nok. Okay, så begge Mercedes-biler fortsætter altså, eller hvad? Ja, de gør så. Okay, begge Mercedes-biler fortsætter. Der er ikke en af dem, der pitter. Og det er sgu nok fordi, at jeg har slidt min dæk mere end de har. Jeg har været lidt hårdere ved min dæk, og derfor kan de nok sagtens tillade sig at køre en omgang mere på soft tire. Så det kommer jo til i sidste ende at gå voldsomt ud over min tid. Men nu får de en omgang mere på soft. Og det er jo min egen skyld. Jeg har en, der ligger lige her på siden af mig, og jeg aner ikke, hvem det er, men vi kan... Ej, det er uheldigt, det her. Hvorfor? Hvorfor det er rigtig uheldigt, at jeg skal starte sådan et sted her? Jamen, jeg kan slet ikke. Godt nok uheldigt, at det lige skal starte der. Så jeg starter med at komme ud til sådan en virkelig sketchy udgang her, hvor jeg bare får dæk i nakken nærmest. Okay, de kører godt nok ikke nær så hurtigt, de her hjul her. Men jeg er faktisk lige ved at tro, det kan være en fordel for mig, fordi jeg er ikke helt så skarp i svingene, som Mercedes er. Men hvis så der ikke er så meget fart for nogen af os, så tror jeg godt, jeg kan følge med i svingene, fordi at, så er det ikke så voldsomt at tage svingene. Jeg tror faktisk godt, det kunne være en god ting for mig. Lidt nederen, at de så kører på softs en omgang mere. I hvert fald en omgang mere. Fordi der er nok en af dem, der pitter nu. Og så pitter den anden bagefter. Så der er en af dem, der i hvert fald får to omgange, hvis ikke mere på soft, end jeg gør. Men det kan også godt være, at de begynder at miste så meget greb, at det ikke rigtig er en fordel. Det ved jeg jo ikke. Altså min, de var 40%... De havde mistet 40% af grebet, min forhjul, længere jeg kom ind. Det var altså også noget, der gjorde, at de begyndte at fungere som rulleskøjter. Lidt bredt her. Jeg slider virkelig også min dæk meget. Den kommer meget bredt altid. Og her behøver jeg faktisk næsten engang at linde speederen på dem her. Fordi de bare ikke kører lige så hurtigt. Banks is coming in for his stop. Så er Verstappen inde. Kommer godt nok latterligt bredt her. Vi har ingen DRS. Okay, så bliver det spændende. Så er Verstappen inde i pitten. Hvor ligger... Okay, Hamilton ligger bag ved mig. Wow, Hamilton, vej! Undskyld, hvad?
Ej, nej, jeg sejler. Så Hamilton med et lidt langsomt stop, eller hvad? Han ligger bag ved mig. Hamilton, hvorfor? Jeg kan slet ikke lige... Hvad? Hamilton ligger bag ved mig, gør han ikke det? Hamilton ligger nummer 5 bag ved mig nu. Der er gået et eller andet galt i det pitstop. Måske Hamilton har lavet lidt skade på vognen. Et dårligt pitstop. Han har ikke DRS på mig her heller. Hamilton ligger bag ved mig. Hvad? Okay, det er som om guderne lige tilsmiler os her. Hamilton må have haft et horribelt pitstop. Vi kommer altså ud foran ham. Måske han har haft en lille kontrovers på vej ud af pitten eller et eller andet. Hamilton ligger altså bag ved os. Ja, mens vi ligger bag ved Aston Martin og presser den lidt. Oh, jeg kommer rigtig skidt ind i det sving her, desværre. Men jeg tror godt, jeg kan undgå at linde gassen. Det kan jeg også godt. Wow. Hold da op, vi kører hurtigt. Skal du ind og pit? Godt. Jeg skulle lige til at angribe ham der. Hvor var jeg glad for, at han skulle pit? Jeg skulle lige til at angribe ham. Og vi har DRS, fordi vi lå inden for DRS, da vi ramte trappen. Sygt. Og jeg kommer ud som nummer 1. Eller hvad? Eller ud som nummer 1, jeg er ude. Bottas får også et sløjt pitstop. Vi vinder simpelthen på pit. Wow. Vinder, det er måske lige tidligt nok sagt. Ja, det går helt horribelt det her. Nu skal jeg lige passe på her. Både Bottas og Hamilton har altså sketchy pitstops her. Så skal den bare holdes, den her. Både Bottas og Hamilton har altså sketchy pitstops. Wow. Her hvor der er 4,5 omgang tilbage. Jeg når ikke engang at tage kampen med nogen af Mercedes-bilerne, fordi de begge to har virkelig sketchy pitstops. Spændende. Okay. Det havde jeg ikke lige regnet med. Lad os håbe, vi kan holde dem stangen her. Og at de ikke lige pludselig bare æder sig ind og angriber. You never know, man. Slet ikke med Mercedes. You never know. Jeg skulle nok nødt til at linde lidt her. Jeg kommer godt nok lidt bredt. Hold da, for jeg kommer lidt meget bredt. Okay. Hold da, for jeg er bare all over the place. Jeg satte faktisk hurtigt omgangstid der. Og det var altså på mediums, vel at mærke, at jeg gjorde det. Men jeg tror faktisk, det er fordi mange af svingene, dem tager jeg bedre, fordi jeg ikke lige kører helt så hurtigt. Vildt nok, jeg sætter hurtigt omgangstid på mediums. Jeg hader det sted her. Jamen, jeg hader det. Hold da ferie, jeg hader det. Det er så svært, det sted der. Det er et rigtig lortet sted. Det er et rigtig lortet sted. Ej, hvor er det svært. Jeg så også, der var mange af jer, der, der skrev på den sidste bane. Jeg havde nemlig store problemer på... Og hvad er det, den bane? Den minder lidt om Monaco. Ikke den sidste, det var Japan. Men den sidste igen. Jeg kan simpelthen ikke huske, hvad den hedder, den bane. Men der var mange af jer, der skrev, at I også havde det rigtig svært med den, for den mindede meget om Monaco. Der var også mange af jer, der havde svært med den. Den her bane synes jeg ikke... Altså, slalomstykket er træls, men derudover synes jeg ikke, den her bane er svær overhovedet. Jeg synes, slalomstykket er rigtig træls. Det fatter jeg ikke noget af. Og jeg kunne selvfølgelig godt bare... Altså... Hold da ferie, hvorfor... Wow. Jeg kunne selvfølgelig godt bare køre slalomstykket langsommere. Men jeg er bare bange for, at det ikke vil vinde mig noget tid. Jeg er bange for, at det ikke vil vinde mig noget som helst tid. Jeg har lige tabt 2 sekunder efter, at jeg var glidet ud der. Jeg kom lige op over curben. Som jeg gør der, som jeg altid gør. Men der kunne dækkene sgu ikke lige hænge i. Mistede lige 2 sekunder ned til Bottas. Super. Super. Jeg havde også lige kørt, kørt forspringer op fra 3 til 4 sekunder. Og nu er det 2 sekunder. Super duper. Den curb der, den vil ikke lige danse med mig. Og skal jeg prøve at køre lidt langsommere den her gang? Og se, om jeg gainer på det? Jeg tror det ikke. Var det der bedre? Altså, det var godt nok lidt mere clean.
Altså, det var godt. Det føles godt nok langt mere clean, det der, jeg havde gang i der. Og jeg increased faktisk min tid til Bottas. Okay, det er faktisk sygt nok. Jeg increased min tid til Bottas med 200 millisekunder. Jeg følte bare, at jeg kørte noget langsommere, men det føles altså alligevel mere clean, fordi jeg ikke altså bare fyrer ud over de curbs der. Det skal vi lige prøve igen. Jeg synes faktisk, vi kører rigtig solidt lige nu. Der var også en, der skrev, at jeg skulle prøve at slå de her linjer af. De her recommended lines her. De her grønne, gule, røde linjer, der viser, hvor man skal køre, hvor meget fart man skal på. Og en, der sagde, at jeg skulle prøve at slå dem fra, og så slå til, at jeg selv skulle skifte gear. Og se, hvordan det gik. Det er jeg ikke så interesseret i. Jeg tror ikke, det kommer til at blive særlig smukt, så skal være det. Overhovedet. Ja. Alright. Kommer igen bredt. Det er vist ikke nogen nyhed. Jeg ved ikke lige, hvad der skete for Mercedes. Altså, de... jeg ved ikke, om de kørte hurtigere end mig, men de kørte i hvert fald lige så hurtigt. Jo, men de kørte jo hurtigere. De lå jo foran. Selvom jeg lå rigtig tæt på dem. Men det var lidt en mærkelig måde at sådan afslutte duellen på, fordi de kom ligesom i pit. Og så var der bare ikke rigtig nogen duel derfra. Jeg ved, hvad i alverden der skete inde i pit for dem. Så jeg kommer da til at gaine lidt på Bottas i championshipet. Ikke meget. Men lidt. Fordi han bliver jo stadigvæk nummer 2 her, hvilket er skide irriterende. Så det er jo ikke meget, jeg kommer til at gaine på ham. Men jeg kommer til at gaine en lille smule. Hvilket er super fedt. Og de ligger godt nok tæt dernede. De ligger lige bag hinanden med sædespillerne. Her var jeg halvæg runde til bags. Hvad er det, jeg laver her? Hold da fedt. Nu er jeg ved at sætte det hele over styr her. For helvede, Johnny! Det var lidt halvpindeligt, det der. Ej, okay, John. Nu ram. Åh, så I det? Så I det? What the... Jeg synes det ellers, der er masser af greb tilbage i dækken, eller hvad? Jeg er da lidt slidt. Så I det der? De lavede bare lige Tokyo Drift på mig dækkene. Jesus Christ, man. Dækkene, de lavede lige en Tokyo Drift på mig. Ja, det kommer til at være lidt sketchy. Det er den sidste omgang. De lavede legit lige en Tokyo Drift på mig, dækkene. Jeg tror, jeg kom til at dreje for meget, imens jeg gav gas. Igen, jeg tror altså, at det er vejen frem, det her, at jeg lige linder gassen her. Og jeg tror helt sikkert, det er vejen frem. Jeg tror også, jeg får noget bedre resultater af det. Wow. Det der sving. Det kommer jeg eddermem dårligt igennem. Nå ja, og så kommer jeg elendigt igennem det her sving også. Super. Okay. Okay, nu er det ved at være lidt serious. Hvis han får DRS på mig her, så er det virkelig noget pækkelade, mand. Åh, god. Oh god, no! This is not good. Og jeg glemmer at slå overtake til. Okay. Are you kidding me? Are you kidding me? Og nu kan jeg kun starte her, fordi jeg lige kom til at trykke kryds. Nu kan jeg kun starte her, fordi jeg skulle bare ikke lige have trykket kryds. Det kan jeg ikke, det her. Det kan jeg simpelthen ikke, der.
Det kan jeg ikke, det her. Det kan jeg simpelthen ikke, det her. Det er tredje gang, men det er nok min egen skyld. Det er tredje gang, de dækter, at de bare ikke kan hænge ved i præcis det samme sving. Hvis jeg bare lige kunne flashback et sekund længere tilbage. Åh, det er hårdt, det her. Det er brutalt, det her. Brutal. Hva? Okay, er du okay, game? Jeg skal ikke tage til Bottas. Det mener jeg. Det kommer ikke til at ske. Hvor er det mållinjen, den er? Hvor er det mållinjen, den er? Er det ikke lige efter det sving, der er? Det kommer ikke til at ske, det kan jeg lige sige. Jeg er så stædig og barnlig og nederen nu. Men det kommer ikke til at ske, guys. Jeg kommer ikke til at tabe til Bottas. Det gør jeg ikke. Jeg kommer simpelthen ikke til at tabe til Bottas. Det kan jeg sige allerede nu. It is not going to happen. It's just not going to happen. Jeg er ked af at sige det. It's just not going to happen. Ej, det kan jeg ikke. Han skal ikke have flere sejre af det dumme svin, man. Oh, kæft, man. Ja, det bliver i hvert fald ikke mig, der er driver of the day. Jeg har det lidt dårligt med min beslutning. Og så alligevel ikke. Han skulle fandme ikke have lov. Dumme møgsvin. Kan vi hvem af dem komme ind lidt 2 og 3 nu? Prøv at se, hvis jeg fik et eller andet minus point for at køre ind i ham. Og så jeg faktisk ikke vinder alligevel. Det så jeg slet ikke. Okay, jeg vinder. Og Hamilton bliver 2 år. Perfekt! Så får Bottas mindre point. Det er lækkert. Det er lækkert. Okay, lad os se. 47 point. Hvordan skal jeg gøre det på 4 runder? Det er virkelig mange point. And with that we wrap up another weekend of motorsport. But with more races lined up, be sure to join us. 32 bag i constructors. Okay. Tusind tak, vi ses i den her video, boys and girls. Vi ses i den næste. 3, 2, 1. Det her er min outro. Hey, din mor er en gravko. Jeg har 5 kanaler. Følg dem alle sammen, ellers er du vist en spasser.